Så har vi ekstrakter, og så har vi det, som Solvej de er skarpe på. Og vi har serien med de lilla låg blandt andet, og vi har også lidt forskellige andre ekstraktkombinationer. Vi starter lige med det lilla låg. Vi starter med rosenrod, som vi kender. Et produkt, som er god i forhold til fysisk og mental videreevne. Et produkt, som indeholder stor mængde af det aktive stof, rosavin og salidosider, og vi har 500 mg ekstrakt per kapsel. Vi har et produkt, som ikke forstyrrer blodtryk, og vi har et produkt, som er hurtigt på aftrækkeren. Vi kan mærke en respons på få timer, og det er noget, man tager som en kur 2-3 måneder, og så holder man en pause med det. Og som sagt, det kan bruges ad hoc, det kan bruges i en kur, eller hvad man nu har lyst til. Men meget gerne sammen igen med sin basispakke, sin fedtsyre, sin eller sin spektrum og sin mælkesyrebakterier. Det synes jeg, at det er platformen, det er fundamentet, fordi det er betingelsen for trivsel, det er betingelsen for, at det kører godt hele vejen rundt. Så rosenrod, den er på plads. En kapsel dagligt til et måltid, typisk et morgenmåltid, og så er der respons efter nogle få timer. Rød ris med Q10. Rød ris, niacin er der med, B3, bidrager til normal energistofskifte og mindsker træthed og udmattelse. Vi kan ikke sige så meget på rød ris, det er der nok nogen, der ved lidt omkring, hvad man har af muligheder, energistofskifte osv. Og rød ris og Q10, det hænger lidt sammen i forhold til, hvad der sker med kroppen, når man tager rød ris. Og der er nogle flere fine røde Rocky Mountains bjerge her på forsiden, så det er super godt. Curcumin Gold. Curcumin Gold er et produkt, som indeholder gourmet ekstrakt, og det vil sige, at vi har de der curcuminoider, og det er vores immunsystem, det er en kraftig antioxidant. Den er stærkere end turmerik, og det vil sige, at vi har et produkt, som er markant i forhold til at passe på vores celler, vores immunsystem, normalt fungerende lever, kunne godt kobles sammen med måske marientisel fytosome eller Hiperform. Yes. Så immunsystem og leverfunktion, det er der vi er. En kapsel daglig, en kur på 3 måneder, synes jeg vil være en god idé. Og så har man ligesom, så er man i mål med tingene. Carnitine, det er også et ekstrakt, det er dog ikke med lilla låg, men det kunne godt være lidt med lilla låg. Det er blæren urinvejen, det er tranebærekstrakt. Vi kan ikke sige så meget af hensyn til nogle specifikke anprisninger, men der er noget C-vitamin med, der støtter immunsystemet, og blæren urinvejene, det tranebær, det ved I alle sammen, hvad det har gode opgaver. Vi kan bare ikke specifikt sige det i forhold til den her registrering, der er på carnitin, men den er der mange, der er glade for, og den har en god historik bag sig. Det man bruger, hvis man sådan har lidt, bare sådan lidt her og nu tilstande, og ikke noget sådan over tid, eller mange gange. D-manosen, det er et sukkermolekyle, ikke et sukkerstof, men et molekyle fra majs, som man binder til det aktive stof i carnitin, og så giver D-manosen, det giver en synergieffekt på det aktive stof i carnitin, således at man får virkelig noget power på det her. Der er også noget C-vitamin igen for immunsystemet, og har man noget bøvl med sin blære-urinveje mange gange på et år, og man ikke rigtig kan komme i mål, så er det en god ting at starte med den her, i hvert fald i et par dåser, med 2 om dagen, og så kan man gå ned på 1 dåse, eller en kapsel med en dåse mere, så man har taget det 4 måneder, og så kan man måske stoppe, eller man kan gå ned på carnitin. Og igen har man nogle udfordringer på blæren urinvejen, så synes jeg måske også, at man kunne have havtårn i spil, eller mælkesyrebakterier i spil, eller begge dele. Fordi det er lidt en pendant i forhold til trivsel i de områder. Men yes, det vil være super godt. Marientisel fytosome, det er leveren, det er leverens funktion og fordøjelsen. Det er de 3 urter, som specifikt går ind på en lever, som er presset, har fået nogle smæk af noget medicin eller lidt
overforbrug af nogle godt rødvin, eller hvad du må have gang i. Men i hvert fald, eller hvis man har haft nogle ting, som har nogle sygdomme, hvor leveren den har fået nogle tæsk og blevet udfordret max, så er Marientisl Phytoserum fantastisk. Det, der er lækkert ved det her, det er, at der er nogle, den her Phytoserum, fordi silymarin, der aktive stof i Marientisl, det bliver bundet til liposomer, og liposomer det er et fedtstof, som er bærestof for det aktive stof i Marientisl. Og så får Marientisl lige pludselig, eller silymarin lige pludselig en kæmpe synergieffekt ved, at man binder det til det her liposom. Og så har man selvfølgelig artikok, som til fase 2, mælkebøtterod også til fase 2, og så ingefærrod, som er god for fordøjelsen. Så det er simpelthen et guld i forhold til en lever, som bare skal ikke nødvendigvis er slidt og træt og brugt, men bare skal vedligeholdes og bare skal trimmes, fordi indre organer, jo bedre de bliver støttet, og de bliver forkælet, jo bedre fungerer den krop, og jo bedre har den krop der også på den lange bane. Så man behøver ikke nødvendigvis at have et issue for det, men hvis man har det, så er det i hvert fald et godt valg i den her sammenhæng. Olivenblade, det indeholder et stof, der hedder oleoperin, og der er noget citronmelisse, og så det der oleoperin, og olivenbladsekstrakt. Vi kan ikke sige så meget, der er sådan lidt forskellige, men I kender andre olivenbladsprodukter. Det her det er et ekstrakt, der har man garanti for, at der er en god mængde aktiv stof, så det er i hvert fald et godt valg i relation til pågældende tema. Granatæble er også en antioxidant, elanginsyre, som findes i med forskellige frugter og grøntsager. Og der er både frugtekstrakt, og der er granatæblekerner. Så det vil sige, at man har noget power i det her produkt omkring immunsystemet. Graminol, det er vindruekerneekstrakt, det er rape, det er vindruekerner, og det er vores blodkar, det er kapillærerne. Det er simpelthen et bioflavonoid kompleks, og bioflavonider, det er noget, der støtter vores blodkar og kapillærer. Eller elastikkerne, de der, det hænger lidt, måske, så kunne graminol være en god sparringspartner til lidt slappe elastikker, eller til blodkar, som ikke helt er så robuste, som de burde være. Så der er derfor nogle gode ting at have med i rygsækken der, og det er sådan et produkt, man nok kan bruge for life. Altså det er ikke noget, man skal holde med igen, hvis det er. Hvorimod de andre, vi nævnte før med vindue eller Marientisl, der skal man holde en pause efter 3 måneder. Men graminol kan man tage hele tiden. Så har vi en, der hedder skintoner. Det er lidt en familie med graminol. Der er bare noget C-vitamin med, og der har vi nogle andre muligheder for at sige noget i forhold til blodkar og hud. Kollagendannelsen. Det beskytter cellerne mod oxidation, mod altså cellemembranen og oxidativ stress. Og der har også noget betydning for blodkar og kollagendannelsen og huden. Og der er virkelig nogle muligheder for at give noget pendant i forhold til hudplejeprodukt, eller hvad man nu, typisk hudplejeprodukt, der også, så man, hvis man har nogle kunder, som godt vil forkæle deres hud ekstra godt, og passe på deres hud ekstra godt, så kunne det her være en god pendant til dem. Sojagenestin. Soja indeholder nogle aktive stoffer, isoflavoner og genestiner, og det er nogle aktive stoffer i forhold til immunsystemet, og sojagenestin, det er der mange, der har brugt i forhold til, bliver brugt meget i Østen, så derfor, og som sagt, 1-3 kapsler dagligt. Start ud med 1 kapsel, som regel, eller mange gange, så kan 1 kapsel gøre en forskel. Og det der ekstrakt, det er 560 mg ekstrakt, og så er det der isoflavoner og genestiner på henholdsvis 5 og 3%, som er godt i forhold til de aktive stoffer. Iboaktin, afslapning, søvn, mental trivsel.
Der er nogle forskellige urter i, nogle enzymer, noget hvidpilbark, noget papain, enzymer igen, noget ingefær og gurkemeje, lidt til fordøjelsen, lidt humle, ekstrakt. Humle indeholder en syre, som er bitterstof. Det giver øl, det er Indian Pale Ale relation. Og det vil sige, at det måles i bitterhedens units, IBU, og der er navnet ibuactin. Men ja, der er rigtig mange, der er glade for ibuactin i forskellige sammenhæng. Den kunne også være en pendant til sammen med ledeform. De støtter hinanden godt, hvis det var.